Vi er i den særlige situation i Skatteministeriet. Vi har alle danskere, både borgere og virksomheder, som kunder. Og vi har også en meget stor arbejdsplads, så vi har rigtig, rigtig mange forskellige typer af medarbejdere. Og derfor er det helt naturligt, at vi arbejder med at have fokus på mangfoldighed. Mangfoldigheden er her simpelthen. Men i det øjeblik, at vi kan se, at der er nogle udfordringer, vi skal løse gennem mangfoldighed og gennem anvendelse af mangfoldighed, så gør vi det, og vi sætter nogle mål derefter. Jeg synes, det er rigtig positivt, at der kommer fokus på flere kvinder i ledelse. Og jeg tænker, at flere kvinder på et lidt højere ledelsesniveau, det også kommer til at påvirke skat på en positiv måde. Vi har tiltrådt ligestillingsministerens charter for flere kvinder i ledelse og sat det skarpe mål, at 60% af vores ledige stillinger i perioden 10-12 skal gå til kvinder. Som nyudnævnt kontorchef i Skatteministeriet, så tænker jeg da, at charteret for flere kvinder i ledelse har haft en betydning. Og jeg tænker da også, at når jeg skal videre i mit karriereforløb, så vil det også have en betydning, når jeg skal søge de stillinger der, som skattedirektør eller lignende. Så det glæder jeg mig til. Mangfoldighed er et af de begreber, det er meget, meget nemt at snakke med om, meget, meget svært at gøre noget ved. Når vi er nomineret til MIA-prisen, så er det fordi, at vi faktisk gør noget ved det. Nogen har bedømt, at vi har arbejdet med tingene og fået tingene til at ske, og ikke bare snakket om tingene. Det synes jeg, vi skal være rigtig glade for alle sammen. I Skatteministeriet der har vi også en mentorordning, så kvindelige kollegaer de kan bruge os kvindelige ledere som mentor med råd og vejledning til, hvordan det er at være kvinde i en ellers mandsdomineret organisation. Sproggruppen opstod, fordi vi i Skatteministeriet havde et behov for at tale med polske arbejdere, som var kommet til Danmark. En af vores medarbejdere, som kunne polsk, påtog sig den opgave, og det blev starten. Kinesisk. Tysk. Portugisisk. Ungarsk. Urdu og Punjabi. Jeg har arbejdet i skat i godt 6 år. Og i disse år har jeg oplevet, at der er behov for at bruge både min sprogligt som juridisk kompetence. Når jeg taler med en tysktalende person, så er det bedre, at vi taler et sprog, vi begge to kan, i stedet for at det bliver et gebrokkent engelsk. Det gør, at informationsudvekslingen, både information mod borgeren, men også informationen til skat, bliver nemmere og bedre, og så bliver sagerne også rigtige i sidste ende. Jeg er sikker på, at mine kolleger ikke tænker over hver dag, at jeg har en ungarsk baggrund. Jeg er meget glad for sproggruppen, fordi jeg har mulighed for at udveksle erfaringer både personligt og erhvervsmæssigt. Jeg er glad for, at min udenlandske baggrund er en sproglig kompetence, som jeg bruger i mit daglige arbejde. Det er en stor hjælp for de borgere, der har sproglige problemer med at forstå det skatfaglige udtryk. For mig er en af de største glæder ved mit arbejde, at jeg føler, at både mine kollegaer og de borgere og virksomheder, der retter henvendelse til os, sætter pris på mine kompetencer og min mulighed for at hjælpe fremmedsproget. Et af vores mål er jo at afspejle det samfund, som vi er en del af. Og derfor har vi i vores elevkampagner signaleret, at vi gerne ser, at unge mennesker med anden etnisk baggrund søger ind på vores stillinger. Der, hvor vi adskiller os, er, at vi har gjort noget ved det med mangfoldigheden. Det er ikke bare noget, vi snakker om. Det synes jeg, det ville være fint, hvis det kunne være en inspiration for andre, så det bliver noget, man begynder at kunne se ude i virkeligheden. Når vi lægger så stor vægt på det at have mangfoldighed i vores organisation, så skyldes det jo det, at når vi har folk med mange forskellige kulturer, så får vi mange forskellige synsvinkler på opgaveløsningen, og det skaber et mere kreativt og innovativt miljø. Vi er forskellige, vi er både mænd og kvindelige radiografer her. Vi er fleste kvinder, men vi har også mænd, og vi er både danske og udlændinge også her på afdelingen. I Region Midtjylland har vi en mangfoldighedspolitik, som bygger på 3 indsatsområder. Handicap, etnisk ligestilling og ligestilling. Og man kan sige, at nu sidder vi her foran Regionshospitalet i Viborg, som arbejder med det i det daglige. Det gør mange af vores hospitaler og afdelinger. Men mangfoldigheden den skal hele tiden holdes ved lige. Der er kommet meget mere fleksibilitet ind.
Der er kommet meget mere accept ind af andre folkeslag. Der er kommet en helt anden kultur ind og en helt anden arbejdsglæde. Vi får patienter fra alle mulige forskellige kulturer, som iranere, kurder, tyrker, afghanere, hvad ved jeg, kinesere. Men jeg kan da heldigvis nogle af de sprog. Jeg kan snakke med dem, der kommer fra Iran, dem, der kommer fra Afghanistan, der kommer fra Tyrkiet, Aserbajdsjan, og jeg kan også dansk og engelsk, så det er et stort plus at have mig på afdelingen. I fastholdelse og rekruttering af vores medarbejdere lægger vi vægt på, at vi får en sammensætning af vores medarbejderstab, som i videst mulig omfang afspejler befolkningens sammensætning med hensyn til etnicitet og køn og alder og handicap osv. Så møder man måske nogen i vores system, som har samme kulturelle baggrund som en selv, og det er med til at give en bedre service og en større forståelse for den enkelte borgers problem. Det er ikke kun bare at kunne sprog, det er også patientkontakten, hvordan du kommer ind til patienterne. Jeg kender deres kultur, og jeg ved godt, hvordan man skal gribe det an, og hvordan man skal reflektere de ting, man har hos patienterne til kollegerne. Jeg mener, at den erfaring, vi kommer her på afdelingen forskellige år, vi bruger i vores fag og systemet, vi arbejder på, den er vigtigste, at den vi kommer fra forskellige lande. Vores regionsråd prioriterer mangfoldighed og rummelighed, men jeg ved også, at man som afdelingsledelse fokuserer på, at de medarbejdere, der skal arbejde i dagligdagen, jamen de skal kunne lave en forretning ud af det, også selvom det er et hospital eller et administrativt kontor. Vi er farveblinde her på stedet, og vi tænker slet ikke over, hvad er det for en baggrund, den enkelte har. Hvis de kommer her, kan udføre arbejdet efter de krav, vi stiller til dem, og kan samarbejde med deres kollegaer, jamen så er det, de skal leve op til. Det er klart, at vi også har en politik vedrørende fastholdelse af, grupper af medarbejdere, som måske har lidt vanskeligt ved at holde fast i et arbejde. Mangfoldighedspolitikken i Region Midtjylland, den kan ikke bare stå alene som politik. En mangfoldighedspolitik, den skal også leves og efterleves og bruges som et værktøj. Vi er meget glade for, at vi er og stolte over, at vi er nomineret til MIA-prisen. Vi betragter det som en påskønnelse af den indsats, som vores medarbejdere og vores politikere gør i Region Midtjylland.